Hvor bliver han af, mand? Vi skal til at optage nu. What the fuck? Velkommen tilbage til Discgolf-gutterne. Vi er tilbage på hjemmebanen, og vi skal få en lille challenge. Mest underste bil, og mest overste bil. Hvad er bedst? Yes, og så har vi også de her 2 disk i anledning af den her challenge. Først så har vi Archeren. Det er en meget understabil midrange, når det er en af de mest understabile, du kan finde. Og så har vi den berømte Sonos. Også en af de mest overstabile disk, du nok kan finde. Minder lidt om tilt på en måde. Så hvis du får tilten. Tak. Eller ikke tilten, men Sonos. Tak for det. Så er det jo bare i gang. Så får jeg Archeren. Skriv ned i kommentarerne, hvis I har nogle gode forslag til nogle forfits til de næste challenge-videoer. Her hold lidt. 95 meter, par 3. Det er bare lige ud. Holy shit, hvor er den? Der var den. Den ruller. Ja, den er derovre af. Ja, den er jo. Ja. Sonos. Prøver at lave så meget Annie, som jeg overhovedet kan her. Oh my god. Ja. Det er umuligt at komme frem af med den der disk. Ja, det var fint. Okay, det var så... Det var lidt long. Lidt long. Lidt long. Ej, Men pot. man skal også have det, ikke? Ja, det er pot. Og hvad gør du nu, når der gik så galt? Jeg kaster den bare i. Nå. Drop. Nej. Godt run. Ja, vi har ikke nogen potter med, så det bliver jo også bare skide fedt det her. Han er klar. Står meget fint derinde. Jo! Oh my. Var det vigtigt? Oh my. Hvordan potter man sådan der med en archer, mand? Oj! Fuck. Nå. Ja, det er comeback. Det er comeback. Fuck, de her, de er lort. Se, der er lort. Den er død. Den har været død i 30 år, den her. Rigtig med den. Ja. Tavin. Det var lige shout-out til vores Æbeltoft-video, det der. Ja. Han har boksen. Archer. Hold nu kæft, altså. Okay. Hvad sker der lige nu? Jeg tror ikke, man kan høre det på kamera. Det håber lidt, man kan. Jeg kaster Archer. Du har ikke andet. Par 3, 62 meter. Man kan enten hejse og gå højere. Jeg går ned og der. Ja, man kan enten hejse og gå højere om, og så prøve at gå efter skib ind. Eller bare gå lige. Jeg tror ikke, jeg kaster hejse med den her, så jeg går bare lige. Foran. Uha. Hvad har du? Nogle kommentarer til den der? Nej. Ja. Her tror jeg har fordelen, fordi man kan lige sådan ud der. Så lad os se, hvad jeg kan gøre her. Ja, den er wide, men altså Ja, den er derude af. bedre end at ligge under 3. Vi har ikke filmet så længe. Altså, vi er tilbage. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det der. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har pottet med noget så syg i hovedet, mand. Lige kalibrere, hvordan en disk den flyver, når den er så mærkelig. Så er det godt, en Archer flyver lige som potter. Nå, vis mig det. Jeg har tænkt mig. Jeg ligger her. Ja. Men det er faktisk ham først. Så. For bogey. Godt pot. Tak. Godt pot. Det ved jeg nu ikke, om det var, men tak. Hold nummer 3. 66 meter. Jeg har stadig min Sonos her. Den ligger om bag busketset deromme. Så man kan se den. Det kan man ikke. Nej, så den ligger der om bag.
Jeg føler kun, jeg kan kaste den sådan 40 meter, og så dumper den bare. Det er ret vildt. Nå, held og lykke med archeren, ikke? Ja, tak. What? Jeg kan høre gren. Den er helt over i højre. Er den derovre? Ja, den er helt over banen, hvor du er. Lige short. Lige sjovt, ja. Pis. God højde ellers. Yep. Det er mig. Jeg ligger lige her. Nå, fed gren. Oj! Ui, måske hvis det var en Sono West, det der. Nice. Hvad er det, vi kalder den der? Parked? Ja. Yeah. Okay. Jeg har den her. Sådan. Videre 12-4. Jeg tager 4. Yep. Nå, men siden vi var ude at filme sidst, så har jeg lært at kaste forhånd. Så nu skal jeg vise jer, hvad jeg kan. Det bliver så som med Sono West'en, ikke? Så det kommer ikke til at se mega pænt ud, men nu vil jeg se. 100... Kan I overhovedet se mig? Ja, 156 meter. Men hvor mange meter? 156. 156. 56 meter. 56 meter. Uha. Det var et godt kast, det der. Det var lækkert. Ja! Ah. Jeg kan ikke se dig. Okay, jeg har den. Ja. Den kom sgu meget fint tilbage. What? What? Den var sgu da god. Ja. Godt kast. Tak. Det er jo egentlig meget fint begge to. Nå, prøv lige at... Nå. Ja. Den var lidt low, den der, men det går. Lidt low. Det skal sgu den transitions. Boom! Så er vi tilbage. Hold 5. 37 meter, og jeg kører forhånd igen, fordi det gik rigtig godt før. Ja, lige derovre. Den droppede hurtigt. Nå, den røg 10 meter frem, eller Ja, der er også lidt modvind. Ja, sådan det. Derfor. Ja, det er for en meget, meget smart mand, at man bare skal kaste alt, hvad man kan her. Og så går man bare ind i hegnet, der er lige bag, eller træet. Og så ligger den bare lige ved kurven bagefter. Hvem er det for en smart, hvad er det for en smart mand? Christian Corin Hansen. Hvordan synes du selv, det gik? Han har ingen kommentar, desværre. Ja, det har jeg faktisk heller ikke. Der er ikke så meget at sige. Han er ellers klar igen. Så. Tak, Christian. Tæt på. Jeg skal så nu, at jeg skal lige ramme nogle kæder engang. Jeg har lige noget af skoen engang. Jeg tror, det er derfor, den ikke røg i. Ja. Nå, tak. For hvad? Ja, du sagde jo godt bud, ikke? Og det er tab ind. Tak. Det er super. Jeg har også lige en lille her. Speed. Boom. Så. Speed boost. Den blev sådan en roller, den der. Tænk over det. Hvor lidt jeg gjorde. Prøv lige at zoome ind på det engang. Jeg gjorde. Sådan der. Kører den, eller hvad? Det er ikke nogen surprise, at jeg bruger Sono S. 45 meter, direkte lige ud. Der er masser af grene og buske i vejen nu, fordi det er ved at være i den tid, hvor græsset er højt og træerne er grønne, ikke? Så jeg kaster foran igen, fordi jeg gider ikke ud i det der pis. Hvad laver du? Han stod lige sådan her. Fem, 6 meter long, men det var godt. Parked. En simpel baghånd, det er bare at kaste lige. Det er nemt at kaste lige.
No way, jeg kaster lige. Jeg kaster ikke lige. Var det ikke god længde, måske? Jo, måske pin high, men sådan... Derhen af. Okay. Ja. Der må være et pot. Ja. Er det ikke det, vi tænker? Nej. Lad os se, hvad han kan. Han har 10 meter til kogen. Har du så nogle kommentarer til den der? Kom lige og kig på det her. Okay, vi kigger lige en gang. Analysis. Han lå derinde på knæ. Var du på knæ, ikke? Ja, på knæ igennem det her. Og det der lort var i vejen. Det her pis. Oh my god. Crazy. God birdie. Sorry. Tak. Nå, jeg... Du rammer det her, ikke? Selvfølgelig gør jeg det. Nice. Shit, det var den sværeste birdie endnu, så der Starframe til os. Han tager desværre ikke boksen efter det der, men det siger vi ikke til nogen. Hul 7, 50 meter. Så en lille hejser det er perfekt til den her faktisk. Så nu går jeg også efter den. Ej, det var alt for lavt. Der er simpelthen så groft derinde, at der er intet skip. Altså, det er så højt. Klør det? Det klør fucking meget. Hvad klør det af? Sejr. Ace. Nå. En forhånd det her. Archer. No way. No way. No way. Okay. Hvad? Var den tæt på, eller hvad? Ja, lidt højere, ikke? Der er et lille 8-9 meter her. Jamen, der er også lidt i vejen her, ikke? Prøv at lade bare hånd på den. For satan! Okay, vi prøver bare lige... Prøv lige en gang. For helvede, mand! Nice. Sådan, mand. Nice. Ja, det var worth brændeelastikkene. Hvad der sker, når man ace-runner den, så kommer man ud i det her. Ligger den lige der? No! Nå, tag den. Er den i? Ja. Super. Videre til hul 8. Hvad synes du? Jeg synes, det er tæt, tror jeg. Bortset fra min double bogey på lidt. 68 meter, par 3. Nede under træerne dernede. Det er også et godt kast til den her, så det kan sgu være, jeg tager den hjem i dag. Nice start. Jeg synes, jeg hørte en komme gående. Ja. Imagine, at jeg smed den der ud i fuld Annie. Der var 20 meter. Ja. Den var lidt fesen, den der, var den ikke det? Au, for helvede. Oh. Hvorfor? Den der finger der. Altså, jeg har et look. Konen, den er lige blokeret af et par træer der, og han har noget low grenværk der. No way. Oh! No way, du gjorde det 2 gange i streg, mand. Så havde jeg bare skrædder, tror jeg. Det var sygt. Nice Right birdie. side, men den er der. Nice birdie. Tak. Yes. Så er det bare i gang. Så er det nu. Så Der er lidt vind. Altså, jeg ved ikke, om man kan se det på... Okay. Det larmer lidt herude. Kom igen. Nu er der endnu mere stedet parket, ikke? Jeg tror også, det er den perfekte liste, det der hul. Okay. Sidste hul på banen. Par 3 igen. Hul 9, 64 meter. Jeg kører forhånd, fordi det har gået godt i dag. Så hvorfor ikke bare fortsætte? Yeah. Fuck. Ja, der var nogle ting, der skal komme. Det var en crazy angle, den her. Hop on, kids. Det var sgu et godt forsøg, men den er vel lang. Ja. God vinkelkontrol. God vinkelkontrol. Jo.
Skal jeg lige vise jer et trick, der faktisk virker engang. Hold lige til det her. Det er noget, jeg fandt på her for ikke så længe siden. Parkeret. Så I det der? 12 meter eller sådan noget pot med... Ja. Altså, man kan jo høre en skid. Nå, 12 meter pot, cirka. 12 meter pot. Ja. Nej! Hvad laver han? Hvad laver han faktisk? Var det sygt? Godt pot! Tak. Godt pot. Sådan. Nice. Godt for pot. Tak. Yes, så det ser ud til, at Sono også vandt. -2 til even for Archon. Det konkluderer jo bare, at Austerbil, de er mere reliable, og de er bedre til forhånd i hvert fald. Så vidt man kunne se. Men tak fordi I så med. Vi er tilbage for en gang skyld med en video. Ja, og som sagt tidligere, så husk at skrive nogle gode forfest til vores næste Crazy Ass challenge videoer. Men tak fordi I så med, og vi ses jo næste gang. Hey! Har du kondi?